har fået Nikolaj i studiet her, og jeg har også fået besøg af sådan 2 bøssevenner her, som Nikolaj skal vælge mellem her til sidste program. Og så får de hver noget tid til at sælge sig selv, og så Nikolaj bliver endnu mere selv på at knalde den efter programmet. Hvad synes du så, dig med kasketten? I øret vil være dejligt. Jeg tager den også i næsen. Men jeg kan godt lide en dreng med en flot skjort. Og hvis det kniver, så har jeg nogle penge, du kan få. Dejligt. Var det det? Ja. Hvad så dig, din kasket? Ja. Jamen, jeg er mest til en naturlig dreng, som ikke går op i sin hud, som bare ikke sætter sit hår. Så du er faktisk ikke min type. Jeg siger, du er meget bruncreme, og så jeg ved sgu ikke helt. Jeg kan godt lide dig. Men lad mig lige sige noget. Du er jo en pæn dreng. Selvom du bruger bruncreme. Hvis du var her skal det væk, så vil det være din smag. Så ja, var det så det? Har du mere på hjertet? Er du god i sengen? Ja, det vil jeg sige. Nå? Jeg har rent faktisk også 3 gode råd, du burde følge. Derfor har jeg taget Eva med. Så du kan se her 3 gode råd i at være homoseksuel. Egoisme, fristelse, blive bevidst om sin homoseksualitet. Den som der står her, seksualitet. Men i vores samling her, der er vi vist klar over, hvad vi er til. Penis. Netop. I øret. Ja. Tak fordi du vil komme, Eva. Jamen, jeg tror, det er blevet tid til, at Nikolaj skal vælge, hvem han synes vil knalde. Hvad tror du så i en mand? Jamen, jeg kan godt lide at give folk den i øret, blandt andet nogle gange næsen også. Ja, det er sådan, hvad jeg søger. De skal kunne lide det. Jamen, er der ikke nogen personlige træk, du godt kan lide? Nej, de skal bare kunne lide at få den i øret. Jo. Jamen, det tror jeg, der er nogen, der synes godt om hjemme i stuen. Men hvem vil du så vælge af dem? Jeg tager ham med kasketten. Det lyder dejligt. Kan ham med kasketten komme herover, og ham med uden kasket kan også komme herover. Så laver vi lige en vejrtrækning her. Så kom her. Det må da være mig, der er vinderen her. Så får vi vinderen her. Ej, jeg troede lige, var. Hey! Det er lige mig. Ja. Jeg tror, det var det med øret, der så. Tak. Selv tak. Du må have den. Tak. Skal vi komme? Ja, med mig. Min øjesten, jeg kan ikke mere. Det gør mig bange, at hun nu ejer dine øjne.